Vi er endelig nået til dagen, hvor den spændende gruppekamp mod England skal bestå. Et opgør, som kun er blevet endnu mere spændende efter den skuffede start mod Slovenien i søndags. Vi er i hvert fald enormt klar her i studiet til et højdramatisk opgør i aften. Velkommen til Folkegas. Og med mig i studiet, for første gang siden i søndags, statistikkens mester Benjamin Leander. Velkommen til. Tak for det, Amanda. Og ikke mindst vores chefredaktør her på Tipsbladet, Allan Olsen. Tak. Et stærkt hold. Allan, for bare at starte lige på hårdt. Hvad forventer du af opgøret i aften? Dramatik og en kamp, som kommer til at balancere på en knivsæg. Jeg tror, det bliver tæt. Jeg tror, det bliver dramatisk. Jeg tror, det bliver spændende. Jeg tror, vi skal glæde os. Det tror jeg også. Glæder du dig, Benjamin? Jeg glæder mig, og vi får verdens bedste, mest intense 0-0. Verdens mest intense 0-0. Okay, fantastisk. Jamen, det bliver jo spændende at se. Jeg tænker, vi kun skal være glade, hvis vi kommer derfra med et point. Ja, det skal vi. Jeg synes også, det er blevet gjort til rundt omkring, at det er en kamp, hvor vi har alt at vinde. Og der er jeg måske mere på retorikken, at det bliver meget sådan, åh, lille Danmark, og vi har knap nok en chance med alle de her fætterede engelske landsholdsspillere. Der må jeg bare minde om, halvdelen af vores trup, knap og nap, kommer fra Premier League og kan sagtens spille op med de englænder. Vi har en utrolig positiv statistik. Kasper Juhlmann mod Gareth Southgate, som jeg kommer tilbage til. Men ja, vi er på en svær opgave, men sådan rent styrkeforholdsmæssigt er englænderne lige så store favoritter mod os, som vi var mod Slovenien. Og der så vi jo alt kunne lade sig gøre, så jeg er forsigtig optimist inden i aften i Frankfurt. Ja, plus så vi jo også England i den første kamp, og de var jo ikke overbevisende. De spiller vel 20-25, måske 30 gode minutter, men det er så det. Jeg tror, det man bliver benåret over, det er jo, når du stryger ned over listen med navne, de har England. Altså Saka, Bellingham, Foden, Kane, som de fire får, så tænker man, okay, det der har Danmark jo ikke en chance imod. Men altså, sådan er fodbold jo heldigvis heller ikke. Nej, præcis. Og nu nævner du selv et par af de helt store navne på det engelske landshold. Er det de samme, du synes, vi skal holde øje med, Benjamin? Ja, det er det. Altså, jeg synes ikke så meget på kollektivet, at det er så fantastisk som eksempelvis et hold som Tyskland, hvor jeg jo ikke ser selvfølgelig Musiala imponere os alle sammen, EM-topscorer for nuværende. Men jeg synes mere, at det er de enkeltstående topniveauer, vi har set. Jude Bellingham, umuligt at komme udenom. Phil Foden, han er allerbedst. Saka med de hurtige fødder. Jeg synes også, vi har set, at de gennem, synes jeg, allerede mange, mange år har været meget afhængige af Harry Kane i front. Mm. Og nu står han pludselig i en situation, hvor han er blevet lidt til overs. Ja, fuldstændig rigtigt. Og jeg synes, at det, når man kigger på England, så er det, som du siger, jamen, det er jo ikke kollektivet, det er jo ikke holdet. De er afhængige af, at en af deres superstjerner laver et eller andet smågenialt i løbet af kampen, fordi det er netop ikke som hold, at England ser frygtindgydende ud. Så det er jo Danmarks chance, for Danmark er jo mere et hold. Det er mere et kollektiv. Vi har ikke de der verdensstjerner, som på egen hånd kan afgøre det hele. Så vi er afhængige af noget andet. Men hvis vi skal kunne spille op med de verdensstjerner her, skal vi så stille med den samme startelver, som vi gjorde sidst, Benjamin? Det er et rigtig godt spørgsmål. Jeg kunne personligt godt tænke mig, nu har jeg desværre erfaret, at han har været sløj og misset træning i går, men sådan en spiller som Thomas Delaney, som jo udover at have en fantastisk statistik med det danske landshold, bare er sådan en rigtig, lidt en, ikke sådan døende type, men sådan en skraldemand på midtbanen, som kan sørge for at stå det engelske spil i stykker. Ham synes jeg har været rigtig værdifuld for landsholdet over tid. Om det så bliver ham, eller om det bliver Morten Juhlmann, der jo, må vi huske på, bærer rundt på en advarsel, får han indtil, så er han i karantæne mod Serbien. Så jeg er i udgangspunktet meget spændt på, hvordan han vælger at stille op. Og jeg synes på pressemødet, hvor vi fik at vide ved tipsbladet, han sagde, I må vente og se. Det plejer at tyde på, at der kommer en ændring eller to. Hvor den bliver, det er jeg spændt på. Har du et bud på, hvor den ændring kunne ligge? Ja, men jeg kunne også måske godt se, at han kunne bringe en Mæhle i spil. Vi ved, Juhlmann er meget, meget, meget begejstret for Mæhle. Jeg var ikke sådan fuldstændig blæst væk over Victor Christiansens indsats mod slovenerne, så det kunne også godt være, at det var der kom en ændring. Men der er bare det at sige til det, at Victor Christiansen er noget bedre defensivt end Mæhle er. Og det kan godt være, at Juhlmann vægter det højere. Men det kan også godt være der kommer en ændring. Så hvor skal vi holde ekstra øje, Benjamin? Jeg synes, at englændernes kanter er klart der, hvor de har vist sig mest rapfodet. Igen, Saka fra Arsenal, det kommer ikke som nogen overraskelse, at han er vanvittig god. Men jeg synes, i modsætning til Wembley 21, hvor jeg ved godt, vi har lavet om på få pladser, blandt andet på backs, hvis det er med Daniel Vaz, den kamp. Mæhle spillede også, Sanka spillede under den slutrunde. Men i bund og grund, det er jo samme landstræner og samme spilfilosofi. Så jeg synes egentlig bare, at jeg håber, at der er blevet set video fra den gang, og at der så selvfølgelig er blevet tilsat en
de har også lige fået en Bellingham, de har også lige fået en Phil Foden, der er blevet 3 år ældre end en gang. Men jeg synes ikke sådan, at vi skal være særlig ops på en enkelt spiller i den forstand. De kommer med noget fart, og der er ikke råd til, at vi sådan mangler energi. Altså det må ikke være det, vi står med bagefter. Også fordi så graver ometer, det går sådan ned på helvedesrød ned i kælderen. Så energi og fight. Og så bare egentlig en kopi af semifinalen på VM for 3 år siden. Er du enig, eller skal det bare være en kopi af semifinalen? Ja, og det bliver det jo ikke, fordi Danmark spiller jo lidt andet. Altså, dengang havde vi en Damsgaard, som var vel på toppen af sit game. Ham har vi ikke mere. Vi har ikke de her kanter, som Julemand Niels var lidt forelsket i. Nu gør vi noget andet. Nu er det vores wingbacks, der skal sørge for at skabe farten ude på kanterne. Og det er altså ikke helt det samme som deciderede offensive kanter. Så det bliver anderledes. Men, og så er jeg fuldstændig enig. Altså, hvis vi ser det samme energidyk igen, jamen så må han jo sørge for at reagere ude på bænken. Det må vi gå ud fra, at han gør. Men hvem er vores egne, Benjamin? Skal vi sætte vores største lid til i aften? Kollektivet igen, som Allan siger. Jeg har simpelthen ikke én spiller, hvor jeg siger, det er vigtigt, at vi får ham og ham i gear. Altså, det logiske svar bliver selvfølgelig Christian Eriksen. Viste mod Slovenien, at han er så vital. Havde en fod med i altså, 5 afslutninger selv, og havde yderligere oplæg til afslutningen på 7. Altså en EM-rekord i forhold til at være involveret offensivt. Jeg håber jo bare på 0-0'er. Selvfølgelig kommer der en 1-0'er på Damsgaard frispark, så tager vi den også gerne. Men for mig er det defensiven, der skal lykkes. Og så er jeg spændt på, hvilken rolle Eriksen får rent offensivt. Fordi jeg tror også, vi får at vide senere i interview, de er meget ops på ham. Ja, klart. Men jeg vil så alligevel sige, at jeg tror faktisk, at sådan en kamp mod England vil passe Højlund godt. Englænderne kommer lidt længere frem, end slovenerne gør. Der bliver noget plads nede bagved, og så skal vi have sat ham i scene. Og det er jo alles ansvar at få sat Højlund op, for det har vi ikke været særlig gode til. Så der skal ske noget der. Det skal der i hvert fald. Og Benjamin, jeg tænker, at nu du jo er med her i dag, så skal vi lige have noget statistik for dig. Hvordan plejer Danmark at gøre det mod England, rent statistisk? Det er jo ikke nogen, vi møder hver anden uge, ligesom i Superligaen, hvor Brøndby og FCK efterhånden møder hinanden både 4 og 6 gange på en sæson. Vi har trods alt mødt dem 3 gange de sidste 4 år. Nations League på Thomas Stadions i Parken og Wembley, hvor vi jo vinder de 2 opgør med 1-0 rent faktisk. Også mod det engelske landshold, træner Gareth Southgate. Og så synes jeg, at vi skal tale mere om den EM-semifinale 21. Jeg kunne sådan mærke, at det gjorde ondt, da jeg blev meldt om den, og så også billeder af Mæle, der græder, og det der latterlige straffespark til Raheem Sterling, som gudskelov ikke er med i dag, for så tror jeg, at nogen havde hisset sig unødvendigt op. Vi klarer os godt mod dem, og det synes jeg, vi skal hæfte os ved. Også det her med, at jeg synes, vi snakker om det forleden, vi er bedre mod de store. Det er ikke nødvendigvis, at det er så godt, at vi skal stå mod Kazakhstan og Nordirland og Finland og alle Tunesien og Australien. San Marino, gud forbyder at tale mere om det. Men jeg glæder mig faktisk til at se os, når vi ligesom spiller opad. Ligesom mig selv, jeg er også bedre, når jeg scorer opad. Danmark er også bedre, når de scorer opad. Så jeg glæder mig til at se i aften, hvordan vi gør det mod det, der trods alt var EM's forhåndsfavoritter. Ja, og fordi det giver noget mere plads. Fordi englænderne vil jo også være på bolden. Vi hørte det også på pressemødet i går. Der bliver kamp om bolden. Begge hold vil have det. Og det skaber bare noget mere plads. Så ja, vi bør være bedre mod de hold, der også er med til at skabe en kamp. Og det egentlig ikke ligger på os, for det er vi ikke dygtige nok til. Og hvis vi taber, Allan, hvad er vores chancer så for at gå videre? Jamen, de er jo stadig gode. Så skal vi bare slå Serbien. Jeg tror, at Benjamin har de store udregninger, men de er jo stadig gode. Det er også derfor, den her kamp at sige, okay, men det er jo ikke en skæbne kamp på den måde. Altså, selv hvis vi taber, så er vi stadig med i den her slutrunde. Så på den måde er det jo ikke forfærdeligt. Det forfærdelige er jo, hvis vi får en røvfuld, bliver kørt ud på røv og albuer, fordi så ved vi jo bare, at selvtiden er lav, og så skal man ind til den sidste kamp, og så skal du ud og skabe et resultat, og det kan godt vise sig. Men tror du, det er en følelse, danskerne også vil sidde med, hvis vi taber i aften? Ja. Jamen, det tror jeg da. Altså, det er jo det her med, at vi kunne godt mærke også stemningen herhjemme. Den faldt jo bare. Altså, det kan godt være, at Graversen var stadig lysegrøn på hans barometer, men jeg synes jo, at vi var mere på den gule efter den der kamp. Man kan godt mærke det ude på gaderne. Altså, skal vi nu ikke ind sådan en gang Qatar-omgang? Så ja, det kommer til at betyde noget. Og det her med at gå videre eller ej, nu optager vi her om formiddagen, og allerede kl. 15 er der jo en forholdsvis definerende kamp for vores viderefærd i forhold til de 2 andre hold i gruppen fra Slovenien og Serbien mødes. Og der skal vi håbe på slovensk pointtab, fordi vi kan ikke bruge en slovensk sejr til ret meget. Så vil de gå på 4 point. Taber vi så til England, så vil England gå på 6 point, og så står vi og Serbien altså med henholdsvis 1 og 0 point. Og så kan der faktisk gå sådan en irriterende ind i den med, at England og Slovenien, det gør ligesom Danmark og Frankrig gjorde i 2018. De spiller bare 0-0. England vinder gruppen, Slovenien bliver 2'er. Og så har vi jo det get out of jail card, der hedder, at vi slår Serbien, ender på 4 point, og det bør med 95% sandsynlighed være nok til at gå videre som bedste 3'er. Så er der nogle helt andre udregninger, fordi hvis vi som bedste 3'er går videre, vil vi enten møde vinderen af gruppe E eller F,
Og vinderne af gruppe E bliver ikke nødvendigvis Belgien, som vi har troet på forhånd. Det er jo Rumænien lige nu, som ligger der. Så ikke alt for mange konspirationsteorier. Jeg siger bare, at det ikke nødvendigvis nogen fordel, at vi er to i gruppen, som det ser ud lige nu. Så det vil sige, der er faktisk grund til at være positiv, og som jeg kan mærke her, er stemningen høj, og det ved jeg også, at den er i Tyskland, men inden vi lige skal en smuttur ned til Ole Hofsgaard, så skal jeg lige minde om, at efter kampen i aften, ja, så er der altså en god grund til at simpelthen gå direkte herind på YouTube eller på tipsbladet.dk, for så sender vi live herfra sammen med Thomas Graversen og laver selvfølgelig en rigtig fin analyse af kampen til Tyskland. Og så skal vi en tur til Tyskland. Hej Ole, velkommen indenfor i studiet her hjemme i København. Hej Amanda, tak for det. I landede i Frankfurt i går. Er der proppet med fans i Frankfurt, både de danske og engelske? Ikke lige der, hvor du er nu, ja, kan jeg se, men ellers. Ej, der er lidt godt her, hvor jeg står, men der er godt gang i fodboldfesten her i Frankfurt. På alle måder faktisk. Der er mange danskere, der er mange englændere. Og så er der jo selvfølgelig også rigtig, rigtig mange tyskere, og de havde en kæmpe fest i går, for som I selvfølgelig husker, så vandt Tyskland i går over Ungarn, og jeg skal love for, at det blev fejret af de lokale, der blev dyttet hele aften, så vi alle sammen er vågnet op med tinnitus her til morgen, så der er godt gang i den, men som du siger, måske ikke lige nu, men det skal nok komme. Jamen, det er dejligt at høre, at det stemningen er god dernede. Det må betyde, at den her Graversen-energi, den er nået til Tyskland. Kan du mærke på de danske fans, at de også godt ved, at tingene ser okay positivt ud, også selvom vi måske ikke kommer med point fra kampen i aften? Ja, mit indtryk er, at de danske fans indtil videre, vil jeg sige, det er, at de virker til at tage det hele med et smil og højt humør. Der var måske en lidt trykket stemning efter Slovenien åbningskampen, men dem vi talte med i går, de virkede da i hvert fald til at være optimistiske og i godt humør. Om det så er Thomas Graversens fortjeneste, det ved jeg ikke, men i hvert fald så kan jeg melde alt godt fra de rødhvide her i Frankfurt. For dejligt, og så ved jeg også i går, Ole, at de var til det danske pressemøde. Hvad sagde Julemand og Kasper Schmeichel? Jamen det er jo sådan med de her matchday minus one pressemøder, som de hedder, at det er en god gang cliché bingo. Det er virkelig nogle høflighedsfraser, der bliver langet over disken fra begge nationer. Så Kasper Hjulmand kunne blandt andet sige, at han synes, at England er et godt hold, og at han har stor respekt for dem. Det er jo måske ikke så vanvittigt overraskende, så jeg vil til at hæfte mig ved noget lidt andet. Kasper Schmeichel, han blev spurgt ind til, om han synes, at England er blevet et bedre hold de sidste tre år, altså siden EM-semifinalen ved seneste EM-runde. Og det synes han, de var, som han påpegede, de her i forvejen unge spillere dengang er blevet endnu ældre og endnu bedre. Og så er der selvfølgelig ham her, Jude Bellingham, som på egen hånd kan gøre forskellen. Det hæftede jeg mig ved, og så hæftede jeg mig også ved en status på Simon Kjær. Fordi ifølge Kasper Hjulmand, så skulle han have trænet, og jeg citerer, fantastisk. Så han melder Simon Kjær klar til at spille. Og så det kan være, at vi får ham at se i dag mod England. Men i hvert fald fremgang for Kjær. Tusind tak, Ole. Det bliver spændende at se, om han kommer på banen, og jeg håber selvfølgelig, at I får en fuldstændig fantastisk kamp i aften. Jeg tror faktisk, at de eksakte ord for Juhlmann var, at hans tal var gode. Og der er også sådan lidt, det var også noget med Sloveniens tal, de var heller ikke sådan. Så hvis Simon kan udgå skade efter 5 minutter, så skal de altså have fikset den der talmaskine. Gør det da udtryk at høre, Allan, at det er tallene, der er gode for Simon Kjær? Ja, men jeg vil også sige, altså Juhlmann vil jo gå langt for at han skal spille. Det er der slet ingen tvivl om, fordi det var jo til debat, om han overhovedet skulle med. Julemand var ude at forsvare det, og han fik en anden rolle, og jeg skal komme efter dig. Så selvfølgelig vil Julemand gerne bevise, at det var en rigtig beslutning at tage ham med, og det kræver nogle minutter på banen. Så lad os se, om det bliver i dag. Det kunne jeg godt tvivle lidt på, fordi et er at træne godt. Et er at have gode tal på alle mulige vadometer og hvad ved jeg. Noget andet er jo kamptræning, og det er jo den, Simon Kjær mangler. Ja, og så bliver han jo spurgt til faktisk meget fint, Kasper Schmeichel, om han synes, at England er blevet bedre hold siden den sidste slutrunde. Det synes han. Er du enig, Benjamin? Ja, det synes jeg, det er. Dengang var det ikke med samme forventninger til Englands landshold, som det er nu. Det er et hold, der går ind, om de ved det eller ej, som forhåndsfavoritter med de laveste odds for en europamester siden Spanien i 2008. Og det tror jeg ikke nødvendigvis til Englands fordel. Det er et hold, som ikke har det godt med, at det hele bliver blæst op. Jeg så, at Frank Lampard havde sagt, at det havde været et kæmpe å på skuldrene at have det her med de her kolossale forventninger fra omverdenen, medier, jeg ved ikke hvad. Der er vi jo, altså, der bliver Allan pludselig sådan hyggeunkel i forhold til hans kritiske sans over for landsholdet. Altså, det er et helt andet pres derovre. Men jeg synes, de er blevet bedre. Og
jeg vil også sige, skal det være for dem, så kunne det godt være nu her, og ikke nødvendigvis om 2 år i USA, Canada, Mexico, eller om 4 år til næste slutrunde. Men det sjove er jo, at jeg er ikke sikker på, at de er blevet bedre hold, men de har fået bedre spillere. Mm. Jeg er heller ikke sikker på, at Southgate han får det optimale ud af det her hold. Og der er jo debatten, skal Trent Alexander-Arnold spille på midten? Hvor var Phil Foden? Var han ude af position i forhold til den der kant, han spillede? Og alt muligt. Altså, og det bliver jo debatteret vildt i de engelske medier. Så ja, de har fået bedre spillere, men jeg ved ikke, om det er blevet bedre hold. Det har vi ikke set endnu i hvert fald. Nej, og han kommenterede jo faktisk også en lille smule på det selv i går, fordi han jo blev spurgt ind til, om de vil tage den her favoritværdighed på sig mod Danmark, og det var han ikke helt sikker på, men vi har ham til at sætte ord på det selv her, Gareth Southgate. Obviously, the opponent's not going to sit here and think and say we're a load of idiots and lead into the game that way. So, yeah, we know that we have good players. We know that we can play better than we did the other day. But I thought the players, in what is an incredibly pressurized moment, started the game exceptionally well and defended brilliantly throughout the whole game. And I think they'll be better for that game. I think they'll be better for having a game under their belt. Benjamin, han vil altså ikke helt tage favoritværdigheden på sig her. Hvad er der på spil for ham, hvis han går ud og siger, at ja, det er de favoritter? Ingenting, altså, men det er jo, altså, Ole Hofsgaard sagde det perfekt, kliché bingo, altså, jeg tror ikke, vi skal tage de her pressemøder for mere, end at holdene stiller sig op og forpligtet til at sige et eller andet, og så er det jo også kuriøst, kan man sige, at det her med, at England er storfavorit til at vinde gruppen, det er, hvad det er. Er det så også bare 9 automatiske point? Det tror jeg ikke, det er, fordi England har spillet 23 VM- og EM-slutrunder de sidste 73 år. Det er blevet til maksimum point lige akkurat én gang. Okay. I 80'erne. Ja. Så hvis vi nu siger, de slår Slovenien, så har de 6 point. Og så kan de ikke få maksimum point, så skal vi ikke bare igen tage den fine, fine 0-0 eller en heldig ulækker 1-0 til Danmark i aften. Der er ikke, altså, der vil altid være pres på Englands landstræner, uanset om det er Terry Venables eller Southgate eller en helt tredje, der kommer. Og jeg synes sådan set, han har gjort det ganske, ganske hederligt. Man skal ikke tage fejl af, hvor stort et pres han er under. Det er det mest svære, og jeg skulle ikke nu nå at sidde på den US-post, han sidder på. Og alene det, at han fører dem frem til en meget, meget flot EM-finale sidste år og taber på de yderste marginaler, der synes jeg, England er på rette vej. Og som jeg sagde før, de vil være favorit til at gå i finalen. Men jeg synes jo, at han underkører, han bliver jo spurgt, han siger jo, we have great players. Jamen, ja, I har mere end great players. Altså, de er jo verdensklassespillere, og det er jo også derfor forventninger, der er så kæmpestore til England. Og så kan man sige, dem skal Southgate jo indfri, fordi så begynder det at bulle i de engelske medier. Ja, fordi at den har jo aldrig været home, den her pokal her. Tror I, det kommer det i år, Allan? Nej, på en eller anden måde ikke, fordi det er netop det der med, at ja, de har rigtig dygtige spillere, men jeg er ikke sikker på, at kollektivet er så stærkt, som vi for eksempel ser det hos Frankrig eller Italien, for den sags skyld. Nej, men vi ved faktisk, at de har også stor respekt for Danmark, og der er en spiller, de i hvert fald holder ekstra meget øje med, det er Christian Eriksen, og hans gamle kollega Kyle Walker, han sætter lidt ord på det interviewet her. No, I don't think we underestimate any opponent that we play. I think that you have to give them the level of respect that they deserve. Obviously, they've got a number of players in the Premier League, as you just said. I played a number of years with Chris Eriksen at Tottenham, and he was, in some moments, he can produce magic, you know, on a drop of a hat. So, listen, we go into the game fully focused and wanting the 3 points as, you know, we did the other night, and hopefully we can probably, like the boss just said, just play that little bit better in the second half, and them nerves have gone a little bit. Fodboldsproget er vidunderligt, ikke? Jo. Altså på alle lederkanter. Nå, men det er klart, altså, vi undervurderer ikke nogen, og hvis vi kan få 3 point, så er det dejligt. Ja. Men han kan produce magic, Christian Eriksen. Ja. Allan, er du enig? Ja, fuldstændig. Og det så vi jo også lidt mod Slovenien. Altså, det var jo en, jeg ved ikke, om det var en magisk nedtæmning med brystet, men det er i hvert fald rigtig godt lavet, og det er jo det, Christian Eriksen kan. Og så kan man sige, okay, hvor tit skal han gøre det? Jamen, han skal gøre det tit, fordi det er ham, der skal bære den danske offensiv. Så vi skal se mere magic. Vi skal se mere magic. Tror du, vi får det fra ham i aften? Jeg synes ikke nødvendigvis, det er mod de store nationer, han har været allerbedst for landsholdet. Igen, vi kan ikke møde andre end dem, vi bliver stillet til udsigt. Men jeg tror mere, det bliver den kollektive indsats, som jeg sagde før. Det bliver defensiven, der skal give os resultat i aften. Ikke nødvendigvis, at Christian Eriksen kommer til at producere magi. Men samtidig så kunne jeg måske godt forestille mig, at han kommer lidt længere ned i banen. Ikke som decideret sekser, men mere bliver sådan en tryg havn at spille bolden op til,
hvor han så skal distribuere den videre og sørge for, at vi ikke taber bold på nogle kritiske tidspunkter. Så på den konto, det kan også måles i andet end magi og mål og lækre oplæg og farlige langskud. Så der håber jeg så meget til om i aften. Ja, og vi skal også lige hurtigt forbi Kasper Hjulmand, Allan, for du skrev jo en kommentar på tipsbladet i går, hvor du sagde, at nu begynder alarmklokkerne så småt at ringe. Vil du ikke uddybe det lidt i vores program her? Jo, det vil jeg da gerne. Jamen, alarmklokkerne er jo de svar, han gav efter Slovenien, som jo, vi diskuterede også, om det var et arrogant svar. Det, jeg synes, det er i hvert fald grænser til det arrogante. Det der med, at han taler lidt hen over hovedet på alle dem, der interesserer sig for landsholdet, alle dem, der tager til Tyskland, alle dem, der støtter op om at diskutere det her landshold, han affejer jo bare folk med at sige, jamen, I har ikke forstand på det, det er mig, der har det rigtige svar, og der var ingen problemer mod Slovenien. Det er for mig at se noget, der får alarmklokken til at ringe, for den der bedrevidende fasong, det vinder ingen på. Vi skal også høre nogle spillere, vi ser Christiansen, der går efter medierne, Christian Eriksen gav også en stikbil, og så er det bare, at jeg siger, jamen, så kommer der nogle Qatar-wipes over det hele, hvor det ligesom... Hvor historien er, jamen det er landsholdet og Hjulmand, der har ret. Det er alle andre, der er forkert på den. Og hvis det sker, og hvis det bliver ligesom den rigtige fortælling fra DBU, eller den fortælling, de synes er rigtig, jamen så er det, at alarmklokkerne de bimler og bamler, fordi så er man på et forkert spor, og det gør hverken noget godt på eller uden for banen. Synes du, du kunne mærke en større ydmyghed hos ham i går, Kasper Hjulmand? Nej, det sjove var jo, at jeg synes, at han har været presset i et forløb i kvalifikationen, hvor Danmark ikke spiller særlig godt. Så kommer de her to kampe med Norge og Sverige. Der virkede han noget mere afslappet. Han virkede sådan mere på toppen af sit game. Men nu synes jeg lidt, vi er tilbage til den lidt pressede Hjulmand, som i min optik har det lidt svært i modvind. Altså han er rigtig god, når flade blæser den rigtige vej, men når vinden den vender, jamen så kan han godt, du ved, sådan, blive den her lidt bedrevidende og sådan en type, der sådan affærdiger kritikken meget hurtigt. Og hvad gør det ved folkestemningen, når han har den fasong? Jamen, det gør der noget rigtig dårligt, fordi altså, fornemmelsen er jo, at så er det jo ikke vores landshold. Altså, så er vi jo ikke sammen om det her. Så er det jo Hjulmands landshold alene. Og det gider folk jo ikke. Vi vil jo have den her fællesskabsfølelse omkring det her landshold. Og den skaber han ikke, når han giver den type svar. Nogen, der til gengæld tit kan være lidt i modvind, Benjamin, det er jo dommerne. Hvad snakker du om? Hvad skal vi forvente af ham, der skal dømme kampen i aften? Portugisiske Artur Soares Dias. Hvis man så Conference League-finale med Olympiakos og Fiorentina, vil man se en rutineret portugisisk dommer, den næst ældste ved studerunden, være i fuld kontrol. Det er ikke toppen af poppen i forhold til dem, der er med for alvor, hvor italienske Orsato, Anthony Taylor og nogle af de andre sådan helt oplagte kandidater, franske klimatør Pang, der den åbningskampen. Han er ikke deroppe, men han er sikker havn. Hvis jeg skal tage eksempler fra dansk fodbold eller danske kampe, så var det ham, der udviste Marcus Rashford i Parken med direkte rødt kort, så en modig beslutning. Han dømte os ned i Østrig, da vi vandt 4-0 VM-kvalen, og så har han også dømt Celtic FCK og dømt Midtjylland Atalanta med dansk deltagelse. Så på alle måder en rutineret herre, som altså, der kommer ikke til at være en Matt Messias, eller hvem vi ellers husker, af Toro Rendon med Niklas Molnar og Sydafrika. Der kommer ikke til at være sådan nogle vanvidsdommer præstationer, hvis du er rundt. Jeg synes, hvis jeg lige må tage min fagforeningshat på, at dommerne har gjort det absurd godt indtil videre. Helt vanvittigt godt. Vi har haft knivskarpe varkendelser, det er gået hurtigt, men det var også lidt det, jeg advokerede for inden. Vi kommer lidt til at sejre os ihjel, fordi setupet er så godt. Det er de bedste i verden, der er med. Og de er uddannet i altså op til 3 år fra den her slutrunde startede til, at der skal bare være ens linje og ikke så meget polemik. Men portugisiske Suárez Díaz, en sikker mand på rettet i aften. Tak, fordi vi glæder os til at se ham i aktion. Pickford og Schmeichel. Pickford. Maguire or Andreas Christensen? Maguire. Slap it! Christian Eriksen or Jude Bellingham? Jude! Mikkel Damsgaard or Phil Foden? Who? Damsgaard! Who's Damsgaard? Who's Phil Foden? Hey, obviously little Phil, come on! And the last one. Rasmus Højlund or Ollie Watkins? Ollie Watkins! That's my feeling saying that, because I'm a United fan. Sorry, Rasmus. Cheers. We love you, Denmark. We do. We love you, Denmark. Hvis jeg kun må vælge, at vi skal slå et landshold i verden, så bliver det Englands. Jeg kan ikke have dem og deres fans. Uanset om de er til fodbold, eller om de løber ned til poolen klokken 6 om morgenen på et eller andet hotel og lægger et håndklæde. Deres fans er de værste i verden. Så please,
få dem til at holde i aften, når vi får et resultat mod. Der er i hvert fald ikke meget tro på England til Danmark her. Men jeg kan mærke en stor iver hos dig, og jeg håber, vi kan sende den energi mod Tyskland. Fordi hvor ligger EM-humøret her, hvis vi lige skal have vores gravesbarometer? Ja. Og har vi fået lov at låne det? Vi har fået lov at låne det. Han er jo meget beskyttende omkring sit barometer. Når han selv er i studiet, så kan man ikke påvirke det. Nej. Men vi har fået lov at låne det i dag. Fedt. Altså, jeg har jo haft den sjove hat på. Det var så den rasende hat efter Slovenien. Jeg tager den på igen i aften og håber, det er den sjove. Men jeg har hørt recepten på vej her, og jeg har taget landsholdstrøjen på. Jeg har sagt, uanset om vi taber i aften, så kan vi stadig selv afgøre dem mod Serbien. Jeg ligger lige mellem lysegrønt og den helt glade graver. Jeg tror, det er Island graver. Så lige midt imellem de to på en meget flot ærtegrøn EM-barometer. Jeg bliver jo klart den kedelige, fordi når jeg så indsatsen mod Slovenien, og når jeg hører Julemand og alt det der, jeg kan simpelthen ikke tvinge mig over en gul graver. Der skal jeg se noget mere. Og det er jo heller ikke sådan, så, at man bliver mødt med trøjer og flag og hvad ved jeg, når man cykler herind til midten af København. Så mit EM-humør, den ligger nede på den gule mødes vi i det grønne felt. Det kan vi sagtens. Og jeg kan godt forstå det, hvis jeg skulle tage trøjen af og bare stille mig op som fodboldanalytiker og tallene og julemand. Men der er også bare noget i mig, som er sådan, prøv at overveje nordmændene. Siden år 2000 har de siddet hver sommer og sagt, forner mig, om vi ikke har slutrunde fodbold i den år. 24 års venten på at komme til slutrunde. De risikerer, at Erling Haaland ikke kommer til en slutrunde nogensinde, fordi de er så dårlige. Så jeg forstår godt alt det med indsatserne, og det har ikke været godt siden Qatar, men vi skal være glade og taknemmelige. Ja, det skal vi også, men jeg synes bare også, at vi skal også kunne sætte barnet lidt højere. Et er point og få dem og sådan noget, men noget andet også det der udtryk, landsholdet har. Altså spiller de noget fodbold, vi kan spejle os i og sådan noget. Ja. Det kan godt være, at jeg sætter barren vanvittigt højt, men der skal altså mere til det at få. Det tror jeg ikke, du er alene om. Men barren her i hvert fald, den ender i det lysegrønne felt, så vidt jeg kan forstå på Graversens barometer. Han får det igen i aften. Jeg skulle til at sige, for det gør han nemlig, fordi det er jo selvfølgelig ikke sidste udsendelse, vi sender i studiet her i dag. I aften, kan man lige sige til jer derude. Derovre. I aften kan jeg lige sige til jer derude, at mens alle de andre de sender reklamer efter kampen, så sender vi altså live lige her fra studiet her på Tipsbladet, sammen med selveste Thomas Graversen, og kigger selvfølgelig ind og igennem hele kampen. Så jeg håber, at vi ses med endnu mere bas på Graversen-barometeret i aften efter England-kampen. Tak fordi du så med.